Her kommer en lille film om, hvor nemt det er at regne stykkerne i 9-tabellen. Allerførst så er man lige nødt til at vide, at de tal, som kommer til venstre, det er 10'erne, og de tal, som kommer til højre, det er 1'erne. Og det, som kommer til at adskille 10'erne og 1'erne, det er en bøjet finger. Så her, der har vi 3 fingre, altså det er noget med 30. Og herover har vi 6 fingre, så det her tal er 36. Hvis vi bøjer den her finger i stedet for, så har vi herover 6 fingre på 10'ernes plads, og herover 3 fingre på 1'ernes plads. Så det her tal, det er 63. Når man skal gange, for eksempel 3 gange 9, så tæller man 1, 2, 3. Så bukker man den her finger, og så siger man, det er 20, og det er 7, altså 3 gange 9, det er 27. Hvis vi skulle prøve 9 gange 9, så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så bøjer vi den. Og så ser vi herover har vi 8 fingre, det er 80. Og her 1 finger på 1'ernes plads, det er 81. Så 9 gange 9, det er 81. Hvis vi lige skulle prøve en enkelt til, så kunne vi tage 5 gange 9. 1, 2, 3, 4, 5. Så bøjer vi den. På 10'ernes plads har vi 4. Og på 1'ernes plads har vi 5. Så 5 gange 9, det er 45. God fornøjelse med 9-tabellen.